Lars Krimi er en af IFSK's falske spillere. Han læser samfundsfag og historie. Her er Frederik Løvstad. Han er ren Karnov-kriger og en stærk juridisk spiller. Op til slaget om fakultetet har Naser Khader inviteret de to parter i studiet til en snak om ulovlige spillere og hemmelige citater. Ja, velkommen til den her uges tirsdagsanalyse. Fodboldkamp imellem jurastudiet og statskundskab på Aarhus Universitet i 2015. Og her i studiet har vi Krimi og Løvstad. Ja. Og et hurtigt spørgsmål til jer begge. Hvem vinder den kamp? Jamen, man kan jo aldrig tage sådan alt for givet, men det tror jeg da helt sikkert, at statskundskab gør. Er du enig, Løvstad? Jeg er bestemt ikke enig. Jeg er overbevist om, at FCU tager sejren i år. Ja, vi kan i hvert fald starte med at konstatere, at dagens paneldeltagere er enige om at være uenige. Løvstad, der har været meget snak om, at IFSK de bruger ulovlige spillere. Det vil sige spillere, der ikke går på studiet. Hvad synes du om det? Jamen, jeg tror, der er bred enige om i FCU, at det er noget svineri. Men jeg synes egentlig, det vil være sjovt at høre, hvad Lars Krimi har at sige til det. Ja, jamen det er jo selvfølgelig slag om fakultetet, men derfor er det jo stadigvæk en kamp mellem Idrætsforeningen Statskundskab og FCU, og Idrætsforeningen Statskundskab, der spiller der jo spillere, som ikke læser statskundskab. Deriblandt er sådan set også mig selv. Mm-hmm. Men hvad studerer de så, de der spillere, der ikke studerer? Vi har en, altså jeg ved jo, det er jo ikke mig, der udtager truppen, så jeg kan jo ikke vide præcis, hvem vi har med i år, men vi har nok en antropolog. De spiller ikke så godt med. Nej, det kunne jeg ikke forestille mig. Der bliver meget føle over det. Og så har vi... En sociolog. Så er det dig, Krimi. Jeg vil gerne stille dig det her spørgsmål. Er IFSK bange for at tabe til FC Jura? Selvfølgelig vil det, fordi det vil være noget af det værste, der kan ske. Også hvis de stiller med spillere fra eget studie? Jamen selvfølgelig er vi bange for at tabe til FC Jura, for det er det værste, der kan ske. Meget kort her. Kan IFSK vinde uden brug af ulovlige spillere? Svar ja eller nej? Ja, det kan vi helt sikkert. Vi kan derfor konkludere, at IFSK stiller op uden ulovlige spillere, da de mener, at de alligevel kan vinde. Så skal vi til ugens hemmelige citat. Citat. Det er godt, at vi kan bruge spillere fra andre studier. Ellers vil vi tabe til FC Jura. Hvem har sagt det? Det lyder i hvert fald som om det kunne være en statskundskaber. Jeg vil sige, det er jo et dumt citat, så det må være... Jeg er på sådan noget, enten det kunne være Anne-Grethe Bjarup Riis eller Bubber. Det er jeg synes, det er gode bud. Eller så kunne man kunne overveje, om det så skulle være deres formand. Hvad er det? Anders Kisum? Det er faktisk rigtigt. Du har ret. Det er Anders Kisum, formand for statskundskaben. Tak fordi I fulgte med i denne her uges udgave af tirsdagsanalysen. Jeg støtter FC Jura. Der var ikke det. Jeg står med den der med.